præcis markering du får på ny markering på tanken, den er inde i min sektor. Krydser hele åndsfaget lige nu. Der holder et skud. Vi kæmper sulten også. I er nødt til at komme tilbage for op, de angriber vores ham. Du har... Ja, fuck. Catch it for Johnny. Altså, pop nu, kontrol. Ej, this is command marking enemy half. Nej, det var forkert. Jeg er omringet her, seriøst.
De kommer helt vildt hernede lige nu. Jeg er død.